Hej, jeg hedder Rafael fra 7. B. Og jeg hedder Storm, og jeg går også i 7. B. I dag har vi valgt emnet om natur og miljø, hvor vi gerne nu vil fortælle om, hvad er biodiversitet. Biodiversitet, det er forskellige slags dyr og planter. Man mener, der er op til 50 millioner forskellige arter i hele verden. De fleste kender vi ikke rigtig helt endnu. Og nu vil vi gerne fortælle lidt om dyrets kredsløb. Grønne planter, de lever af næringsstoffer fra jorden, og vand fra regnen og energi fra solen. Planteæderne, de får energi af planterne. Rovdyr, de får energi af planteædere. Men når rovdyr, der er ikke nogen, der spiser de rovdyr, deres afføring bliver til svampe og bakterier, som er uorganiske stoffer. De grønne planter optager de uorganiske stoffer, hvor selve kredsløbet fortsætter sådan. Så biodiversitet afhænger faktisk af dyrets kredsløb. Så for eksempel, hvis en planteæder forsvinder i selve dyrets kredsløb, forsvinder rovdyrene også, fordi så er de ikke noget at leve af. Og så hvis der er ingen rovdyr, så er der ikke noget afføring til planterne kan leve af, og sådan er det.